bilen simpelthen, og derfor i hvert fald midlertidigt må stoppe sin dartkarriere. Rar, vi gider i hvert fald ikke, at de kan tisse her. Ja, det gør nemlig. Jeg skulle lige til at sige noget, som man ikke skal sige. Så er han der, Jenner. Perfekt start for AGF-mandskabet. 1-0. Gør det til Jenner. Og hvis de kan få ham i gang tidlig i dag, så ser de altså giftige ud. Ja, det var lige præcis det, altså jeg når at sige, hold derop, fordi han begynder at få at gøre nogle ting, som mange andre ikke gør. Og tager nogle af de her beslutninger offensivt om. Måske lige at lave en ekstra aflevering eller dribling. Kommer der! Oj, der kommer riposten! Og det går så hurtigt nu, og så skal han have prop i. Det skal han. Rabæk har sat en prop i, og det kan ikke gå stærkt nok. 2-0 lige nu til AGF. Selvfølgelig også første gang, at Hammer og Sønderjyske mandskab sidder til finals. Arke, du fik det nævnt til den første kvartfinale. Det er noget andet end at spille en grundspilskamp. Ja, lidt uheldigt her, Rabæk, i forhold til nedfaldsbolden. Men det er det her, når vi snakker om Dartitis, eller hvad det var, du kaldte det. For at jeg vinder lige nu. Jeg tager kun på casino for at få med. Lad os se her. For at få mad? Mand! Hvordan sætter han den ind? Det var, hvad der ikke måtte ske for Rabæk og Sønderjyske. Kom ellers fint fra land i anden halvleg. Men hold nu op, Jenner, han er velspillende. Og jeg er selvfølgelig triste miner fra Sønderjyske. Jakob, vi har fået et tweet fra Danny Laugaard Ryggen. Får vi Nørrens anekdote om sin store FIFA-sejr at høre? Var det noget Nordic? Lad os se der. Der er den! Til Tammer, og der sidder hans far. Stolt far. Som klapper med, og så er det vel så småt som nærmest afgjort her. Et enkelt udbane mål til AGF, så skal Sønderjyske op og score 5 mål. Ja, så det hele skal smides frem allerede nu. Så må man sige, okay, det kan godt være, at kommer. Han nærmest var i en identisk situation mod Tammer og hæv det hjem, hvor det stak helt af. Og det kan det også, hvis han... Han danser rundt derinde i feltet. For at straffe simpelthen. Ja. Kom igen. Og jeg er en lille smule tvivlsom, men altså... Det vil Sønderjyske selvfølgelig tage med. Så også tilfældigt, at det er straffespark, må vi sige. Men jeg kan give ham lidt selvtillid, en tro på tingene. Se her. Hvad sker der nu? Ja, jeg tror godt, jeg ved, hvad der sker. Oj! Sten sikkert tager det ind! Ja. OK, sådan skal straffes faktisk skydes! Ja, vi så det i sidste sæson også. 1-1! Man kunne også se Tammer begynde at tænke... Er der en fejl i spillet? Nej, men han, det er jo selvfølgelig noget, som man ikke... Altså, når det er, man sidder og spiller, så fokuserer måske ikke lige tænke over, men det med, at der går så lang tid, så er det jo fordi, han er ved lige så stille og roligt at køle bolden, eller køle sådan så højt op som muligt. Korte. Så skal der komme noget. Det er godt det her. Så er den der, tror jeg. Det skal ej, det er den ikke! Han har jo haft chancerne, HK! Til at score både 1 og 2 mål. Det her synes jeg faktisk, han gør det mest rigtigt, HK. Der kommer bare ikke power på animationen. Nej, det er for tidligt. Tammer simpelthen lægger den ud. Og det er så også vidne om, han ikke lige skal have overskud. Der er frispark. Frispark igen. Så får han en mulighed til her. Og hvad gør han så her? Kan man ikke sende tilbage, Astrid? Nu tager han kort. Interessant. Der er i hvert fald plads. Ej, han har simpelthen plads sat ud til, venner. Ej, hvor er det flot lavet! Han har jo spillet en fremragende halvleg, sådan set HK. Det kan være, det er jo det, der skulle til. En lige kort inden dommer slutfløjt på en kæmpe fejl af Tammer. Der skulle holde fast i klatten og ikke sende den ud over sidelinjen. Han troede, at han første halvleg var forbi. Det udnytter HK. 2-1. Og så har vi altså fået lidt spænding tilbage i det her opgør. Stærk halvleg af HK, der altså går til pause med en 2-1-føring. Kamp, hvilket kan gå ind og blive... Altså, hvilket er utrolig vigtigt i forhold til at kunne lave et comeback. Oi! Stop, venner! Nogle glade sønderjyske fans. Når min skærm foran mig, den vælter. Det er så vildt, hvad der sker lige nu. Hold nu fast! Men også fordi, at midtbanespilleren med ind i feltet. Hulil skal ind og prøve at lukke Tammer til vinden og drejer. Prøve at lukke ham til at komme lidt ud af position med sin to. Vinden.
Så scorer han altså. Se 4-1. Vi har rundet lige nok til det 75. minut, så små 15 minutter plus tillægstid tilbage til at score en enkelt kasse. Hvor er det en fuldstændig vanvittig kamp. At Tammer har mulighed for at... Ja, men den går han ikke på. Ja, nej. Så er ikke til nogen chance nu. Men spørgsmålet er... Så, ja. Ja, han lå derinde, og så giver han bolden til HK. Så er det altså sidste chance, venner. Vi holder tungen lige i munden. Giver han altså muligheden for at få en sidste chance. Se, Ronaldo, Dinho. Nej, der mister han. Laver en fejl. Vent nu. Hvad sker der? Nej, nu ryger jeg bare ved luften. Okay. Hvem vinder så den her? Hvem vinder den her? Det kan blive alt afgørende. Den får han. Han får den videre og har en sidste chance. Nej! Ja, jeg sidder jo ude blandt publikum og kunne mærke, hvordan det sidder derude. Og man kan også se på dig, du var en nervøs mand. Ja, altså... Jeg følte, selvfølgelig var jeg nervøs, men det var ikke så meget nervøsiteten, der ændrede den her kamp. Det var mere, at HK spillede så godt. Det var ikke lige det, jeg havde forventet. Det var spillet sindssygt godt. Presset mig virkelig til det, ja, til det yderste, eller hvad man siger. Så kæmpe cadeau til ham. Og plus, at jeg er ikke lige klar. Efter jeg scorede en mål, så tænkte jeg, okay, den er hjemme. Men så kører han mig bare over, jo. Men vi snakker om det her inden kampen, det her med, at du kan nogle gange se lidt ud til at vakle, når det er de her store sejre. Jamen, det kan jeg godt, men altså, det er også noget, jeg arbejder med, og jeg har gjort det lidt bedre med tiden, men jeg arbejder stadig på det, og jeg håber, jeg kan blive bedre med tiden også. Og i semifinalen, hvordan føles det? Det føles virkelig godt, fordi nu har jeg tabt 2 kvartfinaler. Heldigvis tabte vi ikke den her. Det var tæt på, men nu er vi ved til semifinalen, og nu kommer der bare nogle nye kampe, og jeg skal glemme det her forhåbentlig. Og HK? Ja? Hvad for nogle tanker er der, der går igennem dit hoved? Jeg er bare skuffet. Og frustreret. Ja. Er du... Jamen, du vinder jo. Ja, men det er en holdsport, der vi lige røget ud. Så det hjælper ikke så meget. Selvfølgelig, jeg er glad for at endelig at vise mit niveau og hvad jeg egentlig kan. Men vi røg ud, og så... Ja. Så, okay. Hvor ærgerlig er man? Jamen, man er sindssygt ærgerlig. Jeg synes, jeg er rimelig sur lige nu. Jeg ved ikke helt, om jeg er sur på, men og det er også sjældent, jeg er sur, men... det er bare så irriterende. Du virker faktisk ikke sur. Altså, jamen, ja, det ved jeg godt, men jeg er virkelig sur. Hvis jeg var din kæreste, og du var sur på mig, så ville jeg være glad. Ja. Men altså, hvordan er det at høre stemningen, fansene? Det er selvfølgelig kun en brygdel af, hvad det kunne have været, og vi har set tidligere, men bare mærke det lidt, det er virkelig fedt. Og altså, du fik jo klapsalver hele vejen rundt. Der var ikke et øje tørt. Nej. Tusind tak for den her gang, Sønderjyske. Og så over til jer, Mikkel.